Kære Mette, der er måske noget. Og her taler jeg ikke om kodflygtningen. Der tror jeg, vi går bedst i at holde fat i det, vi altid har ment. Nej, jeg taler om den kæmpe udfordring i forhold til de mange ufaglærte og den store mangel af faglærte, som vi kommer til at støde på i de kommende år. Du omtalte det fint i det med retning, men jeg vil gerne starte lidt andet sted, nemlig med vores folkeskole. For hvis ikke vi får sikret, at vi får stoppet tilgangen af ufaglærte i vores folkeskoler, og dem, der kommer derfra, ja, så er det ingen nytte alt det andet, vi laver. For to, år siden, eller for to uger siden, der blev der afholdt 3 f kongress her i den her sal. Og en af de meldinger, der kom frem for to uger siden, det var, om vi skulle sætte en stopper for tilskud til privatskolerne. Et tilskud, der efterhånden er rundet 5 milliarder kroner. Det forslag blev hurtigt skudt ned, men spørgsmålet er så, om det betyder, at vi ikke skal gøre noget. Nej, det betyder det ikke. I Øje Tostrup, der kender vi om noget til de udfordringer, der er med privatskolerne. Vi har en tilgang på 25 procent nu til privatskolerne, og i nogle skoledistrikter langt, langt højere end de 25 procent. Jeg har sådan set stor forståelse for de forældre, der vælger at sende deres børn i privatskole. Problemet er bare, at det giver os som samfund nogle massive udfordringer. Jeg kan se, hvordan skolerne i Høje Tostrup bliver mere og mere opdelte. Se, hvordan at man i privatskolerne sender børn tilbage til folkeskolen, hvis ikke de kan leve op til de krav, som privatskolerne stiller til dem. Vi modsat stiller krav om differentieret undervisning, om rummelighed, om at de skal løse de sociale udfordringer, der er, om at de skal omstille sig, og at de skal gøre det hele for ganske få midler. Det kan vi ikke som socialdemokrater og stiltigende acceptere. Vi bliver nødt til at gøre et eller andet. Om det er at skære i tilskud, om det er at stille større krav til privatskolerne, om det er noget helt tredje eller fjerde, opfordringen er bare herfra, at vi bliver nødt til at gøre noget. Vi bliver nødt til at komme videre og finde løsning på, at vi ikke får opdelt vores samfund mere og mere, for at sende alle de stærke elever hen på privatskolerne, alle de stærke ressourcestærke familier hen på privatskolerne, mens det er, at vi som folkeskole skal løfte resten af udfordringen. Vi har fået vedtaget en fantastisk ny folkeskolereform, men det er ikke de midler og de ressourcer, I til, at det kan være et stærkt nok modsvar til privatskolerne. Så derfor flere ressourcer til skolerne, som vi som kommuner får lov til at bruge, og at vi også samtidig får sat nogle grænser for enten tilskud til privatskolerne, eller nogle krav til dem. Tak. Tak for det. Så skal vi have mor.